opfandt tegnet for uendelighed. Det bliver brugt i al evindelighed. Er du lidt bøsset, for du har ingen gang kysset? Alle har rørt din kuler, men det er synd, der er ingen, der puler. Vi er trætte af at høre dit mommy issue. Har du brug for et goddamn tissue? Jeg ved godt, vi er forskellige, men lad være at spille heldig. Lad de gode komme til. Det er ikke et børnespil. Æbler er mit liv, så stop nu med at pive. Løsning kan du ikke finde, så stop din rapper nu stille. Newton er mit navn. Løb tilbage til Malenes navn, differential quotient. Jeg har taget mit patent, integral differential. Det er jo helt optimalt, når du kommer i et kval, skal du bruge en decimal. 1 integrant, hænding 2, hvad du sætter i ting 3, det tager x mod 0. Ellers får du jo et hul. Anaconda, don't want none unless you are Newton. Det er det bestemte integral. Det er ikke for at prøve nu at se. Indsæt her dit A og B og en funktion, så får du et areal uden brug af lineal. Skal du finde din tangent, skal du ikke bruge procent. Y minus f af x, det er ikke lig med 6. F mærker x gange x minus x er 0. Nu har vi intet hul. Husk at konkludere, så vi ved, hvad der sker.